Hej, mit navn er Kasper. Velkommen til Økonomichefen. Konflikten mellem Rusland og Ukraine, den optrappes. Tidligere på ugen, der blev det meldt ud, at de russiske tropper var i gang med at trække sig tilbage, men pludselig var der i stedet 7.000 flere russiske soldater, end der var tidligere. Og det er nu estimeret, at der ikke længere kun er 130.000 soldater op til den ukrainske grænse, men at der nu er helt op omkring 190.000 russiske soldater. Og Rusland, de holder jo stadig fast i, at det her, det bare er en militær øvelse. De her snart 200.000 mand, de er simpelthen bare ude og træne. Men samtidig med det, så har USA bragt nogle billeder af, at Rusland nu har etableret nogle militære hospitaler også op til grænsen. Og der bliver fløjet flere og flere helikopter ind, og der er til de her militærhospitaler også allerede ankommet blood supplies, altså blod. Altså, hvad skal man bruge blod til? Jamen, det skal man til blodtransfusion. For eksempel, hvis man, ja, lad os bare sige, invaderer et land, så kan det godt være, at man kommer lidt til skade, og så kan det gå hen og være ret praktisk at kunne få en blodtransfusion. Der er også blevet bragt billeder af en skole og en børnehave, der er blevet bombet, hvor man kan se, at der er kommet kæmpestore huller i jorden. Der er kommet sådan nogle skudlignende huller i ruderne. Jeg ved ikke, om det rent faktisk er skud, eller om det sådan er nogle splinter fra noget bombeværk. Og så er der det her meget kendte billede af den her mur med et stort hul i, som er sprængt ind til sådan et legerum, hvor der ligger en masse fodbolde og legetøj inden. Ukraine, det er et meget opdelt land, og cirka halvdelen er meget pro-Vesten, hvoraf den anden halvdel er meget pro-Rusland. Og faktisk er der også en stor del af især det østlige Ukraine, som rent faktisk taler russisk som deres sprog. Og mange af dem, såkaldte separatister, er faktisk for, at Ukraine skal deles op, så de kan blive en del af Rusland. Men Putin, han vil altså beskytte den russisktalende del af Ukraine, og beskylder Ukraine for at bombe de områder i Ukraine, som er pro-Rusland. Og grund til, at USA bringer alle de her billeder af hospitalerne osv., det er efter sigende, fordi de prøver at komme Rusland i forkøbet i forhold til, at Putin han ikke skal kunne bruge det her som en undskyldning. Simpelthen i tilfælde af, at Putin han leder efter en eller anden form for event, som han kan bruge til at retfærdiggøre en kommende invasion. Men det er klart, at mediebilledet det er meget vestligt orienteret. Vi får det ikke rigtigt fra Ruslands side, og derfor er det også meget fra det vestlige og det amerikanske synspunkt, alt det mediedækning, vi har adgang til. Hvorimod man kan forestille sig, at russerne og den russisk talende del af Ukraine, de ser lidt anderledes på tingene, end de fleste gør her, og i hvert fald end vores medier gør. Så jeg siger ikke, at det nødvendigvis er på den ene eller den anden måde. Det her det er bare et overblik over, hvad de vestlige medier har bragt af information. Giv meget gerne videoen et like, den kæmpe stor hjælp, og subscribe, hvis du gerne vil se flere videoer om penge og investering. Biden han har nu officielt udtalt, at han mener, at Putin har taget beslutningen. Og en journalist spurgte ham så ind til, om det han mente, det var, om Putin har taget beslutningen om at invadere, hvortil Biden han så sagde, ja, det er jeg overbevist om. Så det er i hvert fald ikke længere tvetydigt, hvor alvorlig den amerikanske præsident mener, situationen her er. Men det er stadig usikkert præcis, hvilken information, der får ham til at være så sikker på, at Rusland rent faktisk har tænkt sig at invadere. Man må sige, jeg kan godt forstå mavefornemmelsen. Der er rigtig mange ubehagelige ting i gære og ting, som peger på, at det måske godt kunne komme til at ske. Og det må vi bare håbe, at det ikke gør, og at de på en eller anden måde kan finde en diplomatisk løsning i stedet for. Det er forhåbentlig noget, der hører fortiden til, at man skal med soldater og våben ind og kæmpe imod hinanden rent fysisk på den her måde. Man må håbe, at det i stedet kan løses med diplomati og også for den sags skyld sanktioner, hvis det kan hjælpe noget. Problemet er bare, at de sanktioner, USA kan lægge på Rusland, de kan også gå ud over rigtig mange andre. Fordi for eksempel Spanien, Italien, Portugal og sådan set også Danmark får også noget af deres olie og gas energi fra Rusland. Så Mario fra den italienske regering har bedt USA specifikt om, at når de laver de her sanktioner, om de så ikke please kan sørge for ikke at slå så hårdt ned på energidelen. Fordi det kommer til at være rigtig, rigtig dyrt for Italien også, hvis det sker. Simpelthen fordi det vil gøre, at deres olie- og gaspriser vil stige. Så derfor er det aldrig så simpelt at lave sanktioner, især ikke hvis det er nogle lande, man også forhandler med, som man også importerer fra og ikke kun eksporterer til. Det er blevet meldt klart ud, at der ikke er nogen udsigt til, at Ukraine kommer med i NATO, og det tror jeg blandt andet er for at sende et klart signal til Putin om, at det skal han ikke være nervøs for. Fordi hvis du har set min anden video, hvor jeg beskriver konflikten lidt mere overordnet, så er den her konflikt knyttet til noget militær strategisk, som har med NATO at gøre, og presset fra NATO at gøre, set fra Ruslands perspektiv. Det er uhyggelige billeder, og spørgsmålet er så, hvad der er sandheden. Biden han vil nok sige, at det er Putins skyld, og Putin han vil nok sige, at det er den vestlige del af Ukraine, der har bombet de her udbryderstater i Øst-Ukraine, som er pro-Rusland. Bare det seneste døgn, der er blevet evakueret 1.600 pro-russiske ukrainere til Rusland fra Ukraine. Og der er vist planer om at evakuere op til omkring 700.000 mennesker. Putin han tilbyder endda 10.000 rubles, hvilket svarer til omkring 130 dollars, hvis man ellers er villig til at lade sig evakuere. Så man får simpelthen penge for at flytte til Rusland. Og 130 dollars, bare lige for at sætte det lidt i perspektiv, det svarer altså cirka til en halv månedsløn i Donbas, en af de her udbryderregioner i Ukraine. Så det kan altså sagtens være en ret fristende sum penge at handle på.
Og man kan ikke forestille sig, at det gør konflikten nemmere eller skaber mindre splid, at der er en hel masse ukrainere, der er uenige i, hvad der skal ske, og at mange af dem rent faktisk måske gerne vil have, at de bliver en del af Rusland. Det er desværre bare rigtig komplekst sådan noget her, og det kan måske være nemt at bare holde med USA og tænke, at Ukraine det er et land, der skal reddes fra invasion, og Ukraine har også bedt om hjælp, men det er officielt. Problemet er jo, at når en stor del af befolkningen er uenige om, hvad de helst vil, så gør det bare rigtig mange ting meget, meget sværere at vurdere. Det er ikke til at sige, hvorvidt de her begivenheder er det, der gør, at aktiemarkedet har det svært i øjeblikket. Det har været i gang et stykke tid, og det er jo typisk sådan med aktiemarkedet, at det reagerer kraftigst på overraskelser. Når alle de forventer, at det her det vil være en risiko, så bliver den lige så stille dag for dag indregnet mere og mere i aktiepriserne end hidtil. Aktiepriser de er fastsat ud fra forventningerne til fremtiden, og derfor er højere usikkerhed også forbundet med mere volatilitet på aktiemarkedet. Og man kan sige, at hvis vi nu vidste, at Rusland havde tænkt sig at invadere, så ville det jo faktisk skabe mindre usikkerhed, kunne man måske tro. Fordi man jo så er mindre usikker på, hvad der kommer til at ske. Men problemet er bare, at det kun er på den korte bane. Fordi hvis de rent faktisk invaderer, så bliver der pludselig åbnet op for Pandoras æske af usikkerhed. Der kan komme til at ske alle mulige forfærdelige ting, og det kommer til at skabe ekstremt meget usikkerhed omkring, hvad der kommer til at ske i fremtiden. Og for eksempel, hvor længe kommer konflikten til at vare ved? Ender det i fuldblåen krig, eller kommer det til at foregå nogenlunde fredeligt? Der er mange spørgsmål der, som kan skabe ekstremt meget usikkerhed, i hvert fald på kort sigt. Det her det er en økonomikanal, og det er bestemt ikke for at være kynisk, at jeg belyser det økonomiske perspektiv i det her også. Jeg er udmærket klar over, at det her det er langt mere alvorligt end kun økonomi. Men ikke desto mindre, så er økonomien også en del af vores kommende fremtid, og derfor er det rigtig godt at have en plan med sine investeringer, når der kommer events som det her. Hvis du gerne vil se, hvordan aktiemarkedet historisk set har reageret på krigslignende situationer og militære konflikter, så kan du se den video, jeg har linket til heroppe. Jeg håber, de finder en løsning på falderæbet, og at grunden til, at der ikke er blevet invaderet endnu, det ikke kun er, fordi Putin er gode venner med Kina, og at Kina lige nu afholder vinter-OL. Fordi der går lidt teorier om, at Putin han venter til efter OL er slut, fordi han ikke vil lave nogen unåder i forhold til det her samarbejde, han har med Kina. Men hvem ved, det kan også være, at det hele når at blive stoppet, inden det for alvor går løs. Og selvom det ser lidt sort ud, når der står nærmest 200.000 mennesker klar og har sat hospitaler op og flået helikopter og blod ind osv., så håber jeg stadigvæk på det bedste. Vi har hjemme i husstanden købt en dynamo, lygte og radio, så hvis de kapper elnettet på en eller anden måde, så har vi mulighed for at lytte lidt til nogle tunes alligevel. Du har set økonomichefen, giv meget gerne videoen et like, den kæmpe stor hjælp, og subscribe, hvis du gerne vil se flere videoer om penge og investering. Mit navn er Kasper, du kan også finde økonomichefen på Instagram. Vi ses på internettet. My census will happen in the next several days. What are the things that are there any diplomatic paths still available? Yes, there is. There's a clear diplomatic path. That's why I asked Secretary Blinken to go to the United Nations and make his statement today. He'll lay out what that path is. I've laid out a path to Putin as well, I think Sunday. And so there is a path. There is a way through this. Are you going to call Putin? I'm not calling Putin. I have no plans to call Putin right now.